Ja, hvad så? Skal vi gå ud og se, hvad det her? Hvad laver jeg? Okay. Skal vi se, hvem der stadig går ind i hønsegården? Nej. Birte! Birte! Hvordan er du kommet derind? Birte! Ud! Du er ikke høn. Birte, ud! Hej, Isen. Birte, se. Hvis I godt kunne lide den her video, så husk at like og subscribe, så når I bliver medlem af den her familie. Ja! Og hvis I liker og subscriber, så vil jeg blive så glad. Og så vil jeg blive ved med at lægge videoer ud til jer. Og ja, indtil da. So, peace!